Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Higgaards togkanal. Her har vi IC3-toget, den jeg var med her til Jørgen. Og det er 50-85'eren. Med ny logo på og røde døre. 54-85 og 52-85. Mod København. Det var vist IC eller Lyn. Nå, mit navn var Daniel Higgaards togkanal her fra Jørgen Station år 2018. Ellers så ses vi bare i næste video her fra Jørgen Station. Mit navn var Daniel Higgaards togkanal her fra Jørgen Station år 2018. Vi ses i næste video.